Nu skal Pelle og hans gruppe videreudvikle deres idé, og derfor skal de have fat i en masse kontakter. De ringer blandt andet til deres samarbejdspartnere, som har givet dem opdraget. For at få flest kontakter som muligt, skal alle i gruppen bidrage med, hvad deres forældre, venner og bekendte laver. Når man skal bruge sit netværk, skal man først og fremmest vide, hvad for nogle problemer, der skal løses, eller hvad for nogle spørgsmål, der skal besvares. Det er derfor vigtigt at have skrevet sine spørgsmål ned, så man ikke glemmer dem, når telefonen ringer, og der kommer unødvendige pauser. Det virker nemlig ekstremt uprofessionelt, og det er det, vi gerne vil undgå. Det er også en god idé at have noget at skrive med, så man kan tage noter til det, ens kontakt siger, eller man kan måske endda optage samtalen. Men husk at oplyse dine kontaktpersoner om, at samtalen bliver optaget, ellers kan der juridisk set blive nogle komplikationer. Efter at have fået de nødvendige oplysninger, man har brug for, kan man komme i gang med at justere og tilpasse sit produkt eller sin idé til opdragsgivernes forventninger. Networking er en vigtig og repeterende del af processen, da du ikke stopper med at bruge dit netværk igennem projektet, for det er aldrig for sent at få gode idéer, og det er altid godt at holde sin opdragsgiver ajour med projektets gang, da de helt sikkert er meget spændte på din idé. Det er godt at få nye informationer, og det giver bonus at have nogle erfarne indover, og din opdragsgiver ligger helt sikkert inde med en masse viden, som kan gå hen og blive rigtig værdifuld for dig og din gruppe. Nu har Pelle og hans gruppe fået den information, de har brug for til at udføre og færdiggøre deres projekt, men du er stadig ikke færdig endnu, Pelle. Der er stadig et sidste trin, som der er absolut nødvendigt for, at dit projekt bliver en succes.